love life's DOA. I'll be there for you. I'll be there for you. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too. Med ham der dværgen, der spurgte om ikke vi skulle spille kort. Så spurgte jeg, vil du hellere spille sangen? Bang. Hvordan vil du helst dø? Vil du brænde, eller vil du drukne? And how are you doing? Ooh. Oh, I'm a lucky man. Dejligt. Nå, hvem vinder? Mig? Hej! Hey. Hej! Hvordan gør du med de der squat-tricks? How do you do? How do you do? Har du slugt det? Hej, du også. Han har aldrig været en kvindernes mand. I don't know Heller ikke, da vi him. var små, ikke? Ja. Ja. Jeg vil bare gerne have orden, okay? Tak. Hey, skal vi ikke tælle om alle 500 lodsedler stadig er der? Jo. 1 eller 2 3, 4 5, 6 7. Vi er 188. Hey, der mangler 12. Hvor er det sidste 12? Hvor kan de være? Hvor kan de være? Ved du noget om, hvor de Nej, jeg har ikke taget dem. låsede er? Nej. Jeg har Nej, jeg har ikke taget nogen. Vi har nok taget dem. Jeg tror ikke, jeg har tabt dem. Prøv at tælle igen. Nej, det tror jeg ikke. Jeg ved det ikke. De har brugt 3 timer, det kan ikke være rigtigt. Jeg ved det ikke. Ja, Må vi kropsvisitere dig? Nej. Jeg har dem ikke. Hvad er det? Det er en lovsted. Og hvorfor er den der? Okay. Jeg vidste, vi kunne stole på dig. Og resten? Der er ikke flere. Er du sikker? Okay. Godt. Er I glade? Nej, vi er ikke glade. Hvordan kunne du gøre det her mod os? Vi bliver nødt til at smide dig ud af huset. Lad nu være. Det er min lejlighed, det vil du selv gøre. Nej. Hvor er det? Det. Nej, smid dem ud, hvis I skal være uvenner. Nej. Nej! Ej, kom, nu lukker vi ned. Nej, jeg bliver nødt til at løbe ned i trapperne. Nej, min kæres. Nej. Hvad er der sket? Sammen, så hurtigt, som du kan. Du tænkte, at vi mistede på den med gevinst. Nej, hvordan kunne du gøre det mod os, Phoebe? Nej, det var Duen. Den kom Jeg i kan gang aldrig på tilgive dig for det her. Nej, de fandt igen. Nej, men det var du. Nej. Det var dig. Du er alt for klodset, altså. Det er typisk, mand. Nej, men... Jeg tror, vi har dem alle sammen nu. Jeg løb op ad de der trapper. Hvordan kunne du gøre det mod os, mand? Vi købte de der lodsedler. Det kostede rigtig mange penge. Ja, jeg tror, vi fik det masser. Det besked på telefonen. Hvem er det? Det er Duen. Det er Duen. I skal ikke skyde skylden på den søde dame. Hvem du? Det var min skyld. Ja, det var Duen, der sagde, at det var ikke Phoebes skyld, det var Duens skyld.
Så vi skulle ikke skynde på den søde dame Phoebe, men sjovt nok var det med Phoebes stemme. Phoebe, kender du noget til det? Kender du noget til hvad? En dueindtagelse på vores telefonsvarer. Og hvor vi ikke skulle beskylde den pæne dame